Ja. Fordi der er ikke nogen strøm. Fordi bremserne virker ikke. Jeg filmer. Der er ikke nogen bremser. Jeg filmer lige nu, bro. Jo, jeg er der, Margrethe! Vi er på vej hjem til ham. Jeg skal hjem til ham, og i morgen han skal hjem til mig. Er det ikke luksus? Jeg bliver bare på lykke i ham der. Ja, vi skal til at race ned ad bakken. Det er perfekt tidspunkt, jeg filmede. The perfect time. I always feel like. Vent, jeg vil gerne filme mig lave moonwalk. Eller nej, jeg er dårlig, Billie Jean. Jeg kan. I feel like I'm in the Gucci Mane and Super. Yo, we're faster than you, little boy! Shut the fuck up. Vent, på grund af, vi skal rejse ned ad bakken. Vi skal til at rejse ned ad bakken. I always feel like somebody want to me. Ja, hun er fint. Vent. Vi skal løb versus køre ned ad bakken. Hvem tror I, der vinder? Jeg er rigtig hurtig end ham. Jeg var hurtigere end ham på cykel, så jeg vinder probably. Men det er ned ad bakken nu, så could be hard. Men August, du skal passe på, at du ikke slår dig. Sådan kører og falder. Men jeg kører ned ad det sådan her, så jeg har min ben sådan her. Så jeg altid lige kan stoppe det, hvis du bliver for hurtigt. Nej, du har ikke sådan en ting, der kan stoppe. Nej, jeg holder min ben sådan her, så jeg må lige prøve for hurtigt for dig. Ikke nu. Vi skal ikke waste energien. Bro. Er du klar? Men ikke endnu. Når vi er sådan... Vent, jeg kommer altså til at få et lille forspring. Ja, det er Men lige... jeg kommer altså til at holde sådan der. Lidt. Når vi er ved den der lygtepøle, eller hvad fuck jeg lige kalde den, så begynder vi. Vent, stop bagved. Vent, stop. Stop, vi er ikke begyndt. Vi var ikke begyndt. Jeg sagde ned til lygtepælen, kom tilbage. Kom. Okay. Gå lidt bag mig, fordi jeg tror nok, du vinder. Okay, er du klar? Stå sådan her, foran dig en cykel der. 3, 1, nu. Løb. Jeg tager løb. Jeg vinder! Nej! Jeg vandt. Nej! Hvor svært. Ja, okay. Vi ses. Husk at like og subscribe og vi ser i næste video, guys. Vi ses.